Lene Espersen var på officielt besøg hos det dansk-brasilianske handelskammer i São Paulo, hvor der stod vækst på dagsordenen. Jeg tror, en af de store udfordringer i Brasilien, det er det bureaukrati og det store papirarbejde, der er forbundet ved at etablere sig her som dansk virksomhed. Og noget af det, som mange danske virksomheder har gjort, der allerede er her, det er faktisk, at de har indledt et samarbejde med brasilianske virksomheder, og at den vej været med til at slippe måske for noget af det bureaukrati, de ellers skulle være udsat for. Under frokosten sad Lene Espersen til bords med formanden for handelskammeret, Jens Olesen. Her blev der både networket og delt erfaringer. Brasilien er den hurtigst voksende økonomi i verden, og i hvert fald inden for BRIC-landene. Og det gør, mulighederne herude er enorme. Og det har svenskerne indset, nordmændene indset og finnerne, og nu må danskerne komme hurtigt muligt for at være med i det store kapløb. Jeg tror, det vi kan lære af blandt andet Norge, Sverige og Finland, det er, at man skal gribe de fantastiske muligheder, der er i Brasilien. Ikke se på begrænsningerne, men se på mulighederne og bare kaste sig over det og være villig til at løbe en risiko. Hvis man gør det, har man virkelig gode chancer for at komme til at tjene mange penge her og også få skabt rigtig mange arbejdspladser, både Danmark og Brasilien. Lene Espersen havde det danske og brasilianske flag i ryggen, da hun holdt tale om handel og det fremtidige samarbejde mellem de to lande. Jamen, vi har allerede som en led i vores nye eksportstrategi faktisk forsøgt at tage nogle initiativer, der gerne skulle gøre det nemmere. Ikke mindst for de små og mellemstore virksomheder, som synes, det kan være ret uoverskueligt at sætte til at etablere sig på den anden side af jordkloden. Og noget af det, jeg synes, der er vigtigt at få fremhævet, det er vores Vitus-programmer, hvor vi faktisk går ind og hjælper virksomheder med at få kontrakter, blandt andet i Brasilien. Brasilien er en god forretning. Du kan tjene penge og samtidig have en masse skæg og samtidig lave en rigtig god investering for fremtiden. Jens Olesen havde trukket på sine kontakter og skaffet brasilianske fodboldtrøjer med Pelés autograf på til Lene Espersens to sønner. Jeg har altid gået rundt og troet, at der var lidt brasilianer og alt også danskere. Det er nu, jeg blev bekræftet i. Det er der altså. Vi har rigtig meget til fælles. Man føler sig ekstremt velkommen her. De har en dejlig humor, og de er faktisk rigtig glade for danskerne, der er her i forvejen. Så der er alle gode muligheder, synes jeg, hvis man vælger Brasilien til. Og jeg er i hvert fald overbevist om, at jeg vil have tilbage hertil og opleve meget af landet og de fantastisk venlige mennesker, der er her.